Charles Reimer, du er repræsentant for Progressive, som er dagens kamppartner. Et IT-firma, hvad kan det bruge et kampsponsorat til i Silkeborg IF? Jamen, det kan vi bruge til blandt andet at invitere nogle kunder, og så være sammen med dem under andre forhold end til daglig, hvor vi kan knytte nogle sociale netværk, men også det, vi egentlig bare skal ud og hygge os med vores kunder. Det tror jeg på også er med til at styrke samarbejdet og kundeforhold, at vi også har lidt andet at gå op i lige end den daglige trumrum. Er det et godt område, Silkeborg, Herning, Aarhus? Jeg ved, I har kontor i Herning og Aarhus. Er det et godt område at være, hvad skal man sige, sætte sin markedsmæssige indsats? Helt bestemt. Der ligger mange spændende virksomheder her, som passer i vores segment af kundestørrelser. Har fået mange store ordre her på det seneste, som ligger i det her midtjyske område. Og hvad er det jeres kerneydelse er? Hvad er det, I kan på IT-området? Jamen, vi har bevæget os lidt væk fra at være en infrastrukturleverandør, som vi selvfølgelig også stadigvæk er. Det vi fokuserer forretningen på mere og mere i dag, det er mere de business intelligence områder. Blandt andet inden for SharePoint og blandt andet inden for CRM-løsninger og så integration imellem de løsninger, kunderne har. Og derudover så har vi en vældig stor forretning på driftydelser ude hos kunderne, eller hvor vi hoster hele deres IT-løsninger. Det er vores kernekompetence. Og hvis jeg nu lover dig en sejr, lover du mig så at komme igen som kamppartner? Jamen helt bestemt. Min livret er gratis mad, så det er rigtig fint. Det er godt. God kamp.